Lorenzo Ghiberti blev født i 1378. Han var en italiensk billedhugger og kunstteoretiker. Han var uddannet som guldsmed, og han døde i 1455. For at fejre befrielsen fra pesten i Firenze blev der bestilt nogle døre til dåbskapellet ved domkirken. Der blev derfor udstedt en konkurrence af det florentinske uldhandlerlag i 1401 om hvem der skulle lave de tre bronzedøre til dåbskapellet. Denne konkurrence vandt Ghiberti. Han vandt blandt andet over Donatello, som er manden til højre på billedet, og Brunelleschi, som er manden til venstre på billedet. Brunelleschi var blandt andet med til at lave kuplen i domkirken. Konkurrencen om, hvem der skulle lave dørene, gik ud på, at man skulle lave et relief af Isaks offring. Ghiberti vandt konkurrencen, fordi hans billede blev bedømt til at være mere harmonisk end alle de andre. Dåbskapellet, som er denne bygning, er den ældste bygning i Firenze. Den er cirka fra år 300. I renaissancen var kunsten vigtigere end det religiøse. Det kan ses ved, at situationer fra det gamle testamente er placeret på østdøren, som er her. Øst anses som den mest betydningsfulde placering. For eksempel har man i kirken placeret koret mod øst, da dette er den vigtigste og betydningsfulde placering. Ghiberti valgte at inddele dørene i 10 felter. Reliefferne på dørene viser begivenheder fra det gamle testamente. Han brugte 28 år på at lave østdøren og 21 på at lave norddøren. Han bruger bygningerne i relieferne, blandt andet de her to, til at skabe en rummelig dybde, og han blev derfor kendt som en af perspektivets mestre. Den berømte kunstner Michelangelo kaldte også døren for paradisdøren.